skal du sætte dig i stolen? Det er sådan der. Der skal du sidde. Ja, det er fordi, det er ikke dem der, hvor man får chok og alt muligt. Nej, det er det ikke. Og fordi hvis der er sådan en by, det er sådan ude af en skov. Nu kommer sådan en byse ud frem. Og så sæt dig lige for skærmen. Ja, det er det der bagfilmen der. Det er dig. Jeg må blive glad til det. Skider simpelthen igennem glas. Han piller da glas ud af røven. Han knuste op i røven. Ja. Han bløder også vildt. Han er dum. Siger ikke en lyd. Lyd. Jo, der er lyd. Nå, det er det. Ja. Nå kommer tarmen med. Nå kommer tarmen med. Nå kommer hans endetarm med. Ja. Der kommer altså noget blod ud, ikke? Ja. Du skal det er jo sætte med. Tom, nu skal du til efter. Chok, jeg får. Prøv at se en mega lort. Hvorfor stopper den? Fordi det er så meget lort. Om det er så klart. Prøv lige en softline. Kan man se klar? Så er de bygget op med. Det er noget folk, der tænder på.